Halløj, og velkommen til. Ja, Minecraft. Det er rigtig mange af jer, der har begyndt at spørge mig om i kommentarfeltet, om jeg godt vil optage noget af. Og det var egentlig ikke planen, at... det venter vi lige med det der. At jeg skulle optage inden... Jeg havde ikke regnet... Altså, grunden til, at jeg ikke startede første omgang, det var faktisk, fordi jeg ikke regnede med, at jeg ville spille så meget inden. Men jeg blev lidt afhængig af det. Så tænker jeg, som... Ellers sent end aldrig. Så det her, den første video, det bliver simpelthen sådan en lille rundvisning af mig, der viser alt ting og sager, jeg har bygget. Noget af det har I måske allerede set fra andre videoer, fordi jeg er lidt, som sagt, lidt langsom. Xiaomi har nok lagt noget ud, Saiki har nok lagt noget ud. Men altså, for mig, Minecraft, det er hvordan man skifter sådan der. Det er bare for hyggens skyld. Det bliver ikke noget sådan, altså en main noget på kanalen. Det bliver stadig Fortnite. Men der tænker nok, der kommer lidt en gang imellem. Og det bliver nok mest, når vi laver sådan nogle fælles projekter, som det her, det handler meget om. Hvilket også grunden til, at jeg er meget afhængig af det faktisk. Jeg synes, det er sjovt, at man skal bygge så meget sammen, og så er det lige pludselig nu, der starter noget krig, en intern krig, imellem sådan retninger, man nu bor i, og det tænker jeg, at det var måske også meget sjovt, at lige have på kamera. Så, ja. Yeah. Jeg bruger ikke webkamera som Minecraft, fordi nu, når man bygger og sidder og laver ting, så sidder man mange timer gangen, og det kan godt være, at jeg sidder lige en hat, og sådan ting, så jeg gider ikke webcam på. Det holder vi til Fortnite. Udover det, så skulle jeg også lige sige... Jeg glemt. Jeg kan huske, hvad det er, jeg vil sige. Jeg er pissamlet klog. Det er, at... det er ikke sikkert, at det bliver det længste afsnit, når jeg laver sådan noget Minecraft her. Fordi der er mange af de andre, har jeg lagt mærke til. Jeg ser godt de andre ting og sager. De laver timelapse og ting og sager. Og det er også fair nok. Jeg synes bare ikke, timelapse er specielt underholdende. Mest fordi, at når jeg selv bygger, så bruger jeg lang tid på det. Fordi jeg er ikke... ekspert til Minecraft overhovedet. Jeg er tit inde at se, om jeg gør tingene rigtigt, og så stopper og tager og sådan noget ting. Så der kommer ikke nogen byggemontages af mig, og der kommer heller ikke nogen timelapse. Det bliver egentlig bare sådan funny moments for det meste, og så mig, der viser lidt ting og ser frem, hvad jeg nu har lavet. Som sagt, det bliver ikke noget main, så det er ikke noget, der kommer video ud hele tiden, men der kommer lidt en gang imellem. Men det er simpelthen vores base. Mig, Zoom og Isco, vi bor sammen. Jeg har måske set noget af det på Itomis livestream. Den på vores base er jeg da ikke lavet så meget ved. Da vi er ved at lave en havn, som vi har slået ind på Versingers SMP der i sin tid. Det er da det samme. Du mener, vi skulle bruge et koralrev. Det sagde Zoom, at der ikke var i nærheden, så vi boede her. Jeg fandt ud af senere hen, der var et koralrev i nærheden. Så, ja, jeg har lavet et andet sted også, men jeg bor stadig hovedsageligt her. Ud af det, så har vi vores villagers ting og sager hernede i et kisterum. Og så kan man så fortsætte ud her, hvor der er en masse villagers. De kommer ned her nedfra, der har vi en breeder. Bare en helt normal breeder, hvor de simpelthen så kan sende den ned. Det er nakket af en zombie villager. Nej, nakket af en zombie forbandelse til en zombie villager. Redde dem, og så kan man trade med dem. Og så er der bare en gang med forskellige ting og sager. Ikke det mest spændende, men det var da rart nok i starten til at få en masse mending og deep unbreaking og sådan generelt en chance på sit gear. Historum, det er sådan fælles. Så har jeg selvfølgelig ting i enderchesten, som er min egen. Så har Xiaomi sin lille hytte, han lavede på en livestream. Lige sådan en lille tipi af en anden art. Ikke noget specielt ved det. Så har vi en fin beacon, det er også mega plan. Så har Xiaomi, han tænkte, at han ville lave en farm med kartofler og gulerødder. Og den har sådan cirka et stykke 20 gange. Og den er stadig ikke lyst op, der spawner creepers op på toppen af den hele tiden. Det er ikke den pæneste farm i hele verden. Men ja, han prøver. Lad os sige sådan. Så har vi en lille flyvetur. Vi har en ender netherhop og noget den der vej, men jeg har lavet en ekstra portal denne vej. Det er faktisk det her, der startede hele den der krig, som der ligesom er gået i gang. Det er mig, der... Jeg så et billede på nettet af et sådan tempel, som jeg tænkte, det vil jeg egentlig gerne bygge. Det gjorde jeg så, og det endte som at blive sådan... Ja. Yeah. En krigstempel på en eller anden måde. Det var slet ikke meningen, at det du skal blive til. Men ja, det kan I lige få se. Og det er også derfor, jeg flyttede ud. Eller ikke flyttede ud, men der er koralrev herude. Det var lidt det, jeg gerne ville bo ved for sin tid. Men det sagde Xiaomi, det ikke var. Det var der så alligevel, og det er ikke engang ret langt væk. Så der har jeg simpelthen bygget. Jeg har ikke så mange raketter tilbage. Wait a minute. Hvordan? Jeg har raketter. Og jeg har også en beacon. Fordi sådan gamer jeg. Jeg har lavet sådan en tempel her. Og jeg har ikke kreativitet nok til at finde på ting selv. Så jeg så det her billede på Google. Så brugte jeg en masse timer på en quartz, og så byggede jeg det her. Det er ikke helt færdigt endnu, eller det er det sådan semit, men det er ikke lyst op ordentligt.
Ja, der kan ikke spawne ting, for det er slaps. Der kan spawne en gris. Hej. Men det mener jeg gerne har inkorporeret et eller andet mønster her, hvor der så er noget lys med noget, sådan nogle, enten noget glowstone, eller de der sea lanterns, eller så overvejer sterin lys, og have dem sådan gemt. Eller de er ikke gemt, men de går lidt i med kortsen. Og så eventuelt lave sådan en hemmelig kælder hernede på et eller andet tidspunkt. Men det er egentlig meningen, at det er bare sådan et græsk område. Og jeg har valgt at køre mod-strategien frem for, ja, det behøver man ikke engang. Det er bare noget, jeg har gjort, for jeg synes, at det er pænt, og så er det nemmere at skjule lys under, så der er glowstone under alle de der ting. Så er jeg i gang med at lave sådan et teater. Og hvad det lige hedder? Det hedder et eller andet med A. Amphibiteater. Et eller andet. Sådan græs, gammel græs teater. Og det bliver nok ikke færdigt med lige forløbet. Jeg har lavet selve sådan teaterdelen, hvor det er, man har set i film og ting og sager, hvor der er sådan rundt en, og så kan man sådan noget optræde. Så var der en bygning her, som jeg ikke er færdig med overhovedet. Det bliver nok også lidt småstor. Og det, altså det der, den lavede jeg ud fra en guide, sådan en videoguide. Det her, der så jeg bare et billede, og så tænkte jeg, det vil jeg også bygge. Fordi det var det pæneste sådan de teater, jeg lige kunne finde. Og så, jeg tænker egentlig bare, pip det her område lidt op, for det ser altså sådan, der er noget over det hele på en eller anden måde. Og så de andre overvejet, fra nogle af de andre gange, de har overvejet at lave noget længere ned på øen der, det må de som også godt. Så det er lidt spændende, ja, hvordan ting er særligt, det kommer til at udfolde sig med det der krig. Ja, altså det var ikke mig, der startede det på nogen måde, jeg byggede bare det her, og så lige pludselig så var, ja, så var det krig. Og det er ikke sådan en voldsom krig nu, fordi vi er, ja, det er det ikke nu. Altså, det er ikke sådan, folk går og nakker hinanden ud, og Shomi han døde på gangen, fordi han, ja, han er Shomi. Men, det er mere bare sådan, at man driller hinanden lidt, ting og sager, og åbenbart overjøjer diamanter fra de andre. Det er simpelthen sådan, at vi bor på østgangen, man bor på nordgangen, de har simpelthen lavet en, hvad er sådan en barrikade eller noget, hvor man skal betale for at komme igen. Ja, jeg kan lige vise det. Vi har slet ikke fikset vores gang overhovedet. Men nede af vores gang, der bor Isgang, det er også Jomi Køne og Isko, vi bor så sammen. Og så Sake, han bor længere nede, han har sin suge. Og Katrine bor også, hun bor faktisk lige her. Hun ville egentlig ikke være med. Hun ville hellere være svejs og være neutral. Men hun endte med at få sin gang der. Så ja, nordgangen, der kan man simpelthen se, man skal betale 2 diamanter for at komme her igennem. Og det der er med, med nordgangen, det er, at nederportalen den er noget. Ikke nederportalen, endportalen den er noget. Og det er nok derfor, de lavede den, fordi sådan, når folk skulle reparere deres tools, så skulle man betale. Der var jeg så lidt snedig og finde en løsning. Så, hvis man går ned ad vores gang igen. Og det, man skal faktisk ikke i gang så langt. Bip. Her tror jeg. Nej, lidt længere endnu. Er det her? Nej, no, wait, det er Saki. Wait. Wait a minute. Ja, jeg skulle da lige. Toxic. Der er okay, der er nok nogen fra nordgangen, der har været hen og prøvet gemme portalen, hvilket, jamen, så gør de det. Det, jeg vidste godt cirka, hvor den var. Jeg har simpelthen fundet mit eget stronghold, og lavet portalen ned ad østgang, som man skal betale. Det er pissmart. For det er sådan, at alle de her portaler, de fører samme sted hen. Og der har vi simpelthen lavet en Enderman farm, som jeg er med til design, og bygge sammen med Damis og Beduna og Anders og Kova, selvfølgelig. Kova, selvom han er så, han må man godt glemme, for han er en del af Nordgang. Så ja, så det skal bygges i et moderne tema, og det er sådan, alle de her ting, og sager, vi bygger, de skal simpelthen bygges i, ja, i nogle temaer, som man så bliver trukket tilfældigt, og vi trak moderne, så vi lavede sådan en form af moderne hus med noget regnbuefarver, for det er pænt. Og så det andet, det er ikke så moderne, men det er jo sådan med de der Endermans, at de kan jo, altså, de kan teleportere ting sådan rundt omkring, og det er meget begrænset, hvad de ikke kan teleportere på. En af de ting, det er carpet på carpet, hvilket er grund til, at der er masser af carpet der, og vi er nødt til at skulle lave vejen her, og stoppe her, for det skal gå hver 32 blocks, mener jeg det er, hvor de, ellers kan de teleportere hen her. Hvis der var den der, så kan de godt teleportere på, men det kan de ikke, fordi her er der længere end 32 blocks. Så hvis der var her, det kan lige vand, det er derfor, vi er vand, så vil de teleportere derhen, og så kan man stå derinde og slå,
Det er også lidt farligt, for man kan komme ind. Den er blevet undersikret. Men man kan godt gå ind til dem og få tæsk. Det har jeg prøvet før. Det går galt. Ja. Men det er det, vi har bygget i end. I spawn. Og jeg vender lige den her vej. Fordi at, det er sådan, at jeg har faktisk optaget en video inden det her. Jeg er også der bygger et sådan domstol, eller den er ikke helt færdig nu, men det bliver det nok til den tid, når jeg laver videoen. Jeg tænkte, at den første video skulle være sådan en rundvisning af ting, så jeg har bygget. Så den venter vi lige med. Spawn. Men jeg står derinde, det er Saki. Der er nogle ting, jeg siger, ting er særlig meget, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Det plejer jeg ikke at gøre. Nå. Der er sådan et hus, hvor man kan holde møde inden og trække de der forskellige ting og sager. Nu siger jeg det igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Hvorfor? Nå, jeg skal prøve med at sige det. Og så er der alle mulige andre jobs. Men det, der er så vigtigt, det er jo så det, jeg har bygget. Og igen, jeg fandt et billede på Google, fordi så kreativ er jeg. Ej, så jeg ændrede lidt på det. Men jeg har mine en del quartz, og det har jeg gjort nede på lag 15 i Nether, så jeg har en del netherite. Og derfor tænkte jeg, at jeg sælger det. Så vi har selv taget tre ting i min job. Den ene, det er obsidian, fordi jeg ved, at der er nok nogen, der vil købe det. Det er der ikke endnu. Det er mig, der har lavet det der træk, men man lige selv har lavet som om, at der er nogen, der har købt. 16 stykker for en diamant. Jeg ved ikke om de her priser, det er sådan, jeg bare gætter mig lidt frem til det, fordi sådan alt for lang tid det tager at få. Obsidian, det er jo ikke svært at finde, men det er bare en pæn en dag, så skal mine. Så jeg satte, at man skal få 16 for en diamant. Så en hel stack for 4 diamanter, det tager ret lang tid at mine. Så jeg tænker, at det er nok en fair nok pris. Ud af det, så sælger jeg netherite ingots for en diamantblok per. Og der er solgt 4. Det er ikke bare mig, der lavede træk det her. Det er faktisk solgt 4. Men ud af det, så har jeg også rigtig mange ud over det. Fordi at jeg faktisk har så meget quartz til mit tempel. Og det gør jeg på det lag der. Så sender jeg også soulspeedbøger. Fordi jeg traded med nogle af de der picklings. Og der må der også en, der købte en af, kan jeg se. Og dem sælger jeg også for en diablok. Og grunden til, at jeg sælger dem så dyrt i forhold til alle de andre bøger, som regel går til en diamant og ved Koma Shop, det er, at den her, den kan man kun få ved at trade med de der picklings. Og chancen for at få sådan en bog her, det er 1%. Og når man så får bogen, så er det random, om det er soulspeed 1, 2 eller 3. Så princippet skal man trade 300 gange for at få en sådan i gennemsnit for at få en soulspeed 3 bog. Så det er alligevel en del tid, man skal bruge på det. Derfor tænker jeg, at jeg godt kan tage en diamantblok for det. Hvis der ikke er nogen, der køber det overhovedet, så må jeg sætte den ned. Men det er bare lige sådan, det er en startpris. Så må vi se, om det altså om ting bliver solgt. Nej, hvis det ikke gør, så må jeg sætte den ned. Hvis det bliver populært, så det er godt nok ikke. Men så må jeg sætte det op. Det er sådan, det fungerer jo. Jeg tror... Nej, det er sådan, jeg har lige en ting mere, jeg kan vise. Tilbage i basen. Det, som jeg faktisk ville lige vil vise i starten, men ikke ville gøre, fordi jeg tænkte... Det skulle man ikke vise lige med det samme. Men det er en creeper farm, som... Hvis man er så dum som Xiaomi, og står her et par timer, uden der sker noget, så er det fedt, at der er sådan en tændt knap herovre. Så kan man lige tænde den, hvis man gerne vil... Jeg gør den bare. Ja, Shoma, det er lidt synd for mig. Vi driller ham lidt, men han kan godt tåle det. Han draftgår her et par timer. Og så siger han til mig, men jeg farm, den virker ikke. Og så er det, fordi han ikke har tændt den. Det er træls. Men der er sådan bare sådan en platform, man kan stå derop. Og så spawner de på de her lag. Der kommer noget vand ud. Så ender de nede i de her... ild. Blå ild. Som... Jeg tror ikke engang, det giver ikke lys. Det gør de her lanterner i hvert fald ikke. Så jeg tror ikke, de her de gør. Kan jeg komme op her? Giver de her lys? Nu er jeg, du kan jo ikke se det, fordi... Jeg tror ikke, de giver noget lys. Det gør lanternerne med blå ild i hvert fald ikke. Og der, ja, der er lidt gunpowder. Også på noget skelet, åbenbart. I don't know why. Men ja, det er måske ikke så meget, men vi har ikke stået særlig meget FK overhovedet. Så er nok til det, vi skal bruge. Hvis vi så lige pludselig skal bruge en masse TNT for at springe noget i luften, så må vi bare stå FK lidt. Men ja, det var simpelthen alt for den første lille video her, som sagt. Lille, den er ikke særlig lang overhovedet. Men det kommer de her Minecraft-videoer, som sagt, ikke til at være, fordi... Ja, timelapse og sådan ting, det undlader jeg. Og det fylder som regel ret meget og sådan nogle ting. Hej med dig. Hej. Jamen, hej. så den springer jeg simpelthen over, og så må de være lidt kortere, og så... Ja, hvis der vi laver nogle store projekter, hvor der sker en masse, så kan det være, at der bliver nogle længere videoer, men ellers bliver det som regel ikke så lange. Men ja, næste video, der så kommer omkring Pondus, det bliver også, der bygger en domstol, og det er i kor tema, som blev trukket, og det er mig, Saki, Damis, Katrine og Anders. Anders var der ikke. Og det er egentlig optaget, før jeg gør alt det her, men som sagt, jeg tænker, at det vil give god mening lige at vise alt, jeg har lavet, før jeg begynder at lave en video af mig, der bygger et eller andet. Selvom igen, det kommer ikke til at være mig, der bygger som sådan. Det er mere bare sådan,
ting og sager, der sker imens vi bygger. Fordi jeg kan ikke koncentrere mig om at sidde og bygge og optage samtidig. Det er jeg ikke særlig god til. Fordi jeg ikke er særlig stor gamer som Minecraft. Men ja, hvis I har nogle idéer til, hvad jeg kunne bygge. I skal ikke forvente, at jeg bygger kæmpe store farme, medmindre jeg for eksempel kan få iskorrelationen til at hjælpe mig. Fordi redstone, jeg forstår det ikke. Og jeg ved godt, det er sikkert meget simpelt for jer, der kan finde ud af det. Jeg fatter ingenting af det. Jeg kan så selvfølgelig en guide, men ja, store farme, det er måske ikke så meget mig. Jeg kan bedre lige bygge ting, jeg skal sige det igen, jeg har sagt det mange gange allerede. Men for sådan, ja, ting. Og det er derfor, jeg bygger blandt andet det der store tempel, og det startede så alt det her, som ikke var meningen. Men ja, nu er det sket, og jeg er glad for det tempel, jeg synes, det er pænt. Jeg har ikke brugt det til en skid, men jeg synes, det var pænt. Så, kæmpe worth. Altså, jeg fik en masse af de der netherite, som jeg så kan sælge, og få en masse diamanter. Så det er nok ikke helt wasted tid. Ja. Ja, hvis jeg, som sagt, hvis I havde nogle idéer, så skub dem gerne i kommentarerne, men have mit niveau i mente, fordi jeg er altså ikke den største gamer til Minecraft. Jeg spiller det mest for hyggens skyld, hvilket også var derfor, jeg ikke optog, men nu gør jeg, fordi at det er blevet efterspurgt rigtig meget. Så jeg tænkte, jeg havde også overvejet at starte før, men jeg tænkte, det var sent, men så får folk ved med at spørge, så tænker jeg, så må jeg gøre det. Så ja, nu er vi her. Og igen, det bliver ikke noget, sådan noget, der kommer vanvittigt meget videoer af. Men der kommer måske en video eller to i ugen. Nu må vi lige se, hvad vi får lavet. Jeg kommer ikke til at sidde og bygge alt muligt for mig selv. Det bliver som sagt mere, hvis vi laver noget fælles. Yeah. Men hvis I er hype på at se noget Minecraft på min kanal for en gang skyld, så må I godt lige smide videoen et like. Abonner på kanalen. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Og så må I have en rigtig god dag.